alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller GTA 5. Yes, lad os stille dumme spørgsmål, og det her det er lidt uhyggeligt eller lidt makabert, men vi spiller også GTA 5, så jeg håber det er okay. Hvad vil du helst, spise et andet menneske for at overleve, eller lade et andet menneske spise dig for at overleve? Skriv jeres svar ned i kommentarfeltet, og husk at efterlade et like og en kommentar, og del den her serie med jeres venner. Vi er på vej ned til Lester. Vi har lige købt noget body armor, vi har købt et varmesøgende missil. Hvis der nu skulle komme helikopter efter os. Bare lige for en sikkerheds skyld. Så nu må vi se, hvad Lester har kørende for os. Det her, det er total heist mode. Og jeg glæder mig til at få et lille trophy for at gennemføre det. Det bliver så vildt, fyr. Jeg er oppe at køre. Hov, der var liv der. Det var faktisk lige det, vi manglede. Det var god timing. Skal vi ovenpå? Vil du have os ovenpå? Han vil have os ovenpå, tror jeg. Nå, jeg er hyped. Jeg håber, det er fedt heist. Og skål derude til jer, der ser med. Nå, Lester. It's not inappropriate. It's another one of your fucking disasters. That's what it is. First you take a hostage against my advice, and then you start some kind of crazy high school romance with her. Are you nuts? She's a 60-year-old housewife. Ah, she's 57. And she thinks that I'm mature. Yeah, well, let me tell you something. 30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane. You're not making my situation any easier. Oh, there's a surprise. I knew it would become about you. I miss my family. Oh, you're full of shit. All you ever did was ignore them. And now that they're gone, you miss them. Fucking incredible. I'll tell you what's incredible. Fucking incredible. Hey, mother... Hey! Why? Enough! You got me out here. You wrote me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos. Hello, Franklin. What's up? All right. Here's the shot. We're going to Paleto Bay, and we're gonna do this thing. Any questions? Comments? Yeah. I miss Brad. That crazy motherfucker was with us now. He would have loved this. Instead, he's got to enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary. Thanks for sharing. Anybody else? What about me? You'll be waiting for them by the river, handling the getaway. All right. Now, these three go in. They grab the tape. They rendezvous with you, and you get out of there. Is that a work for everyone? Great. Let's go. Så vi er ved at være tilbage og skal til at gå amok. Vi skal totalt stjæle fra den her bank. Og der kommer til at være politi og alt muligt over det hele. Hvad i alverden? Og så starter vi som som Michael lige nu. Kan vi vide, om vi overhovedet kan skifte? Det er jo Trevor, vi har købt alt muligt gear til. I can't remember. Come on. Everyone remembers their first score. Shit, not me. Huh. Mikey, bro, what was your first bank score? 88. Outskirts. Okay. De kommer nok til at snakke rimelig langt, eller rimelig meget her. Jeg håber, I gider at læse det. Der er nemlig ret langt til det sted, vi skal hen, kan jeg se. Og 3,1 et eller andet miles. Så der er over 6 kilometer. 5 years ago. Jesus! Jeff! Will you tell these gentlemen about your first job? T, man. You could just as easily. You tell them. I'll do a sanity check. Trevor, the ultimate judge of sanity. Well, it was part of the interview process, I guess is how you call it. Trevor knew I could cook, wanted to see if I could handle myself. This cash for gold guy comes through town. The reason he had funds. Min mobil kører alt muligt, fordi jeg tror, min kæreste var fat på mig. Jeg tror ikke, det er så vigtigt. Jeg tykker lige. 50k. He did fine. He's better at all aspects of the job now. Hun tror, jeg sidder på toilettet. Jeg blev nødt til at sende hende det her afsnit. Den her præcise tidskode, hvor hun har sendt mig sådan 3 emojis. Det kan være, I skal se det. Ej, I ser det. Hvis hun ikke har skrevet noget pinligt, det har hun ikke. Intet pinligt. Bonding, pouring our hearts out, and this guy is sitting here. Prøv lige at se her. Kan I se det? Hey, kan I se det? Remember, I'm supposed to trust this hun tror, my life. At jeg sidder på toilettet. Tjek det. Well, how about you? Det gør jeg altså ikke. Why don't you share with lad os komme tilbage igen. I'm here.
I'll back the facts. That checks cash place? I went in. Hurra for autofokus på kamera. Pinetur. Jeg kommenterer, jeg tænker, at jeg sender hende det her, det her klip. Bare lige sådan, hun ved, at jeg ikke har været på toilet. Kør. Men det gør turen lidt længere. Lidt længere. Yeah, come on, kid. It can't be worse than Trevor's. Alright, man, shit. Oh. Okay. The score was like 2 stacks, man. 2G? Take home on your first gig? Fuck, that ain't bad, man. Man, the whole score was 2 stacks. Only I didn't see none of that shit. Dye pack went off, homie. Money was useless, dude. Dye pack. You amateur! I knew I shouldn't have told you shit. Hey, Franklin, we all gotta start somewhere. Last time I tell your ass something. Ow, come on. Don't be so cold, man. Learn to laugh at yourself. You're in danger of turning into this man. Who, me? Yeah, you. Wouldn't laugh, wouldn't hang out. Okay, de taler om deres første gang, de har stjålet fra en bank. Og det gik åbenbart ikke så godt for Franklin. Når man stjæler fra en bank, så har de ofte sådan nogle sådan farvepatroner, som ødelægger pengene, hvis man skrider med dem. Når man ikke flytter dem, når det er nogen, der prøver at stjæle dem, så eksploderer der, så kan man ikke bruge pengene, fordi der er farve på. Og det var så det, der skete for Franklin, stakkels mand. 20 stacks, så det griner Trevor rimelig meget af, fordi han kalder ham amatør. Det er jo lang tid siden. Så de sidder bare lige og snakker om heists og ting, de har stjålet fra i fortiden. Det er nogle rare typer, dem egentlig kører med, hva'? Hvad, drenge og pige? Ja, jeg kan godt hoppe af her. Okay, her. We can do this. Okay, Franklin skal bare være der. Der sagde Trevor lige, at han nok skal tage en farvepatron med til ham. Lige til ham. We ready for this? I could use a restroom break. And risk getting ID'd. You're an idiot. Okay, lad os komme ind her. Oh, hej. Okay, så skal vi til at røve nogle cash. Jeg synes, det her minder om noget, vi har gjort før. Jeg synes, det minder lidt om prologen, det her. Okay, så har vi sådan 70 minutter eller sådan noget. Hvor skal jeg ind og gøre noget? Nå, det er herovre, der sker noget. Okay, fanden. Okay. Okay, jeg skal holde dem nede her. Just sit this out. Okay, jeg skal gå til The World. Okay, jeg skal nok ind og stjæle alle pengene. Politiet er allerede ved at være her. Det er lidt for tidligt, er det ikke det? Åh, de har tilfældigt. Eller hvad? Jo. Okay, de er alt for tidligt på den. Åh, de troede, det var en fejl, fordi den allerede havde været der. Eller vi forleden dag sprang alarmen. Hvad skal jeg her? Wow, okay, det her det kommer til at gå galt. Og vi har 8 mil, eller hvad? I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys. Now let the hostages go, and we'll talk like gentlemen. Time to face the music. Okay. Nå. Jeg har glemt den mission. Mother of... Okay, hvad i alverden? Oh my god. Jeg havde så meget glemt den her mission. Wow, Ice in the Sky. Er der en helikopter et sted? Den er lige der. Jeg havde da totalt glemt den her mission. Åh, hvor er det fedt.
Og han har... Okay. Jeg tror heller, jeg vil spille Trevor, når han har en rullemaskingevær. Jeg er altså ked af at sige det. Hvor er det egentlig, vi skal hen? Hvor skal vi hen? Okay, vi skal nok derover. Kom så. Okay, vi skal sådan langsomt kæmpe os igennem den her krigszone. Og den her mission er jo bare lavet til Trevor med hans ult. Hans ult. Det er ikke Overwatch, du spiller, Jørgen. We are not letting you out of here. Okay. Real and emotional. Hvor er det vildt, vi har det der gear på. Okay, der er sådan en speciel styrke frem nu, er der ikke? Jo. Okay, vi har også bare 6 ud af 6. Der er SWAT dudes lige der. Ham der, han fik lidt tæsk, hva'? Oh my god. Kom så, Trevor. Fart på. Hvad er det? Er det meningen, jeg skal dræbe den der? Okay, jeg kunne i hvert fald godt. Åh, den er sindssygt, den her mission. Oh my god. Åh, det er god stil. Okay, hvor mange er der her? Jeg er virkelig glad for, at man bare har nærmest uendelig skud, og man bare går amok. What? Kommer der en tank nu? What? Oh nej! Jeg vil bare lige skyde den der ned. Kan jeg ikke få den ned? Kan jeg ikke skyde den? Kan den ikke ryge den? Den kan ikke dø. Jeg tror ikke, den kan dø. Jeg tror, det er meningen, den ikke kan dø. Okay, hvad er, vi skal... Er vi getaway? Det er vi nok. T, your guy's good. Hey, I thought I was paying out for another idiot. What? Skal vi køre tanken ned, eller hvad? Synes, den er lidt langsom, den her. Hvad fanden foregår der? Hvad skal vi nu med den her? Skal vi smadre tanken? Jeg er på vej, ja, jeg er på vej. Kør. Okay, de skyder på mig, eller hvad? De ved godt, jeg er en dude, en bad dude. Oh my god, de ved godt, jeg er en bad guy. What? Not fair, man, not fair. Ah. Og jeg kan godt skyde ud af. Men jeg kan jo ikke nå frem, når jeg dø. Altså, de skyder jo på mig. Au. Hvorfor kører den her så langsomt? Okay, jeg kunne nok bare køre ind i dem, og så vælte deres biler. Oh my god. Sådan. Væk med dig. Åh, der er en tank! Der er en tank! Det er ikke godt! Hvad er det her for noget?
Oh my god, jeg når at dø med den her. Jeg når så meget at dø med den her. Hvad skal jeg herinde? Oh my god. Jeg synes, der er en tank efter os. Og det hedder en kampvogn. De bliver sygt sure på en, hvis man siger tank, hvis man er inde i militæret. Oh my god, hvor mange tanks er der? Kampvogne. Det var det, jeg sagde, Jørgen. Kampvogn. Oh my god. Would you take a tail pill, Kill Bill? Oh my god. Ja, yeah. Og ind. Og ind. Hvad sker der nu? Okay. The platform, let's go. Shitcakes. Shitcakes. All over us. Come on, do it. Hold them down. Hvem er det, jeg spiller som? Jeg tror det er Michael, jeg spiller som. This way, through the warehouse. Stay behind me. Vi tager noget tid at reload den der. Vi, oh my god, vi er sådan et kyllingeslagteri. Kig frem. Nej, jeg skal ikke dø her. Ja, jeg spiller som Michael. Okay, jeg skulle bare lige være sikker på, at han ikke rejste op igen. Jeg havde sikkert ikke behøvet at skyde ham der, faktisk. Yes. Oh my god, den her mission er jo sindssyg. Okay, er jeg, hvad så dudes? Er I okay? Er I okay? Oh my god, der er flere der nu. Reload, nej. Skyd ham for mig. Ah, det var et dårligt tidspunkt, reload. Jeg ved ikke, jeg har sådan en tendens til at overdrede reload. Come on, you assholes! So I guess we shooting our way out of here. We're coming through! Kom så, dude. Kig frem, så jeg kan skyde dig. Ah, okay. Kig. Ja, kig du bare. Let's hop the train. Come on. Sådan, frem med os. How you doing back there, Frank? Ah, nej. There's a ground team on the way to the factory. I might be able to get the drop on them. All right, you do what you can do, Chef. I'm glad you got hired for the job. There's some guys trying to get in here. Chef's holding them off. Might give us the window we need to jump a train. Okay, chef, han skyder derude. Okay, jeg håber ikke han dør. Give us a minute. I just macked the tank, you prick. Okay, kan vi komme videre? Kan vi komme op her? God. Vi har også nogle små kampklædte tanks egentlig selv. Det er helt vildt. Oh, du er tilbage fra. I got news. You're wasted at Trevor Phillips Inc., my friend. Chef caught us a break, people. Let's get our train. Hey, they're coming from the end of the warehouse. Sådan. Okay, der kommer dudes fra højre nu. Not cool, man. Not cool. The train. It's our only shot. Here we go. Okay, reload. Okay, hopper vi bare på toget, eller hvad? Det går til at ud som om, vi klarer det der. Vi tager bare toget. Ingen problem. Det er der ingen, der opdager, at vi tager toget. Ikke med alle de helikopter i luften og sådan noget. Nej, det klarede vi åbenbart. Easy. I'm a friendly. Agent Sanchez. Our very own corrupt G-man in training. You gotta be careful, buddy, all right? Because they are looking around these trains for illegals. And if you're mistaken, you'll be shot, amigo. Very amusing. Yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie. Right back at you. Got the money?
Everything we got. Okay. Here's your cut. Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win. Oh yeah, that's a huge fucking win. Woo! Monsters. I'm out. Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's ago. Get your crew together, okay? Fucking punk. All right. We should probably split up. They're gonna be looking for a three. Oh, the blood we spill for the security of this country. Come on, Franklin. Man, I'll holler at you home. All right. Fuck. Seatbelt. Serious. Okay, jeg tror, de er lidt pissed på dem her. Det er dem, der får os til at gøre alt muligt, og de tager alle cashene. Folk er sure. Oh, jeg fik et trophy. Small town, big job. Nice. Lille by, men et stort job. Det var godt nok en vild mission. Vi fik 44k for at lave det der. Eller 4.400. Eller 4.400. Hvad? Jeg aner ikke, hvor mange penge det var. Okay, så vi har en mission her som Michael. Os, og så har vi en som Franklin. Martin. Der er Martin, der ringer hey, til os. What have you done? What have you done? Where is she? She's safe. Look, I'm gonna find a way to make this right with you. That will take some doing. Okay, fedt. Nu tror jeg ikke, der er flere, der ringer. Tusind tak, fordi I har set med i det her hæsblæsende, actionfyldte, sindssyge afsnit, hvor min kæreste blandt andet ringede til mig midt i det hele. Fedt. Tusind tak, fordi I så med. Som altid. Wow, jeg taler mærkeligt lige nu. Det er sådan, der er sådan ting, jeg glemmer at sige og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Som altid må I meget gerne efter et like og så svare på det dumme spørgsmål i dag, som er: hvad vil du helst? Spise et andet menneske for at overleve, eller lade et andet menneske spise dig for at overleve? Vildt spørgsmål. Tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet, eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.